Jeg har jer velkommen her i aften på Underværket, som er Danmarks eneste handels- og kulturhus uden offentlig støtte. Jeg hedder Poul Jeberg og er daglig leder af stedet. Og det har jeg faktisk været i 15 år, så det her det er mit barn, kan man sige. Hvor vi har et kæmpe hus, der kort fortalt er betalt af EU. Vi fik det, der hedder et Urban Pilot Project og i 1998 og sluttede projektet i 2003. Siden 2003 har vi klaret os selv uden nogen form for offentlig støtte. Og det er vi stolte af, og det skal lige siges med overskud også. Og så har vi jo, som vi kan se, ud over 28 faste lejere, og vi har bager og slagter og rollespil og lydstudier og øvelokaler og teaterskole og vinhandel og rigtig meget mere. Så har vi jo så sådan en aften som i aften, hvor vi har jazz. I går havde vi Simon Lynge, som er et nyt dansk håb inden for, jeg tror, kan man sige rock, folk. Og senere hen i næste uge, der har vi nogen, der hedder Goitje, som hvor Folkemusik i Randers arrangerer. Så vi har arrangører som Folkemusik i Randers, og lige sådan her jazzens venner i aften. Koncerten her i aften er vi meget glade for. Blandt andet fordi Susemil er manden, der stadigvæk har taget kontakt til New Orleans, som han sagde, han er lige kommet hjem derfra. Han følger med i, hvad der sker, fordi jazz i New Orleans udvikler sig jo stadigvæk, og det er jo ikke ren historie. Der sker stadigvæk noget. New Orleans jazz i dag er ikke det samme som i 20'erne eller før. Og det vil sige, at vi har sådan en mælk gennem ham og gennem andre lignende musikere, for eksempel Fesser i København og andre, så har vi en kontakt til New Orleans og kan følge med i, hvad der sker dernede af nyskabelser og udvikling af den traditionelle New Orleans jazz.
Gade. We stay with Duke Ellington, and also this next one is recorded by him just a little early in the 20s. It's called Digga Digga Doo. Thank you.
We'd like to feature Chris on a vocal on a banner entitled I Got It Bad and That Ain't Good. And now that you've got it, we're doing all this together. Say things happen.
the real Dame, ladies and gentlemen. The folks with good intention, they tell me to save up my tears. And when New Orleans drummer, Mr. Paul Barberin, and this one is dedicated to one of the great New Orleans slide men, Mr. Frock Joseph, and he used to slide the trombone. How do you slide trombone? Yeah. That's the best I can. Okay. The number is entitled Slide, Frock Slide. Thank you.
applause.